Hej, vi har om salte. Vores emner det er, hvad er et salt, hvad kan det bruges til, hvad er saltets egenskaber omkring ioner og deres opbygning. Så har vi syre og baser med deres pH-værdi, også hvad man neutraliserer og kan lave salt med det. Og så har vi 2 forsøg, som hedder fremstille salt 1 og 2, som viser 2 forskellige måder, man kan fremstille salte på. Hvad er et salt? Salt har igennem rigtig mange år været en værdifuld handelsvare. Det bruges til opbevaring af kød og fisk, og det anvendes også ved garvning af skind og fremstilling af glas. Når jeg tænker på salt, tænker jeg bare på køkkensalt, NaCl, natriumklorid, men det er nu ikke bare meget mere end det. Et salt er et stof, som er opbygget af ioner. Salt er opbygget af positive og negative ioner. Ionerne sidder i et bestemt mønster, som kaldes et iongitter, som vi har lige her. Og når et salt bliver opløst ved enten smeltning eller opløst i vand, kan det lede strøm. Saltets egenskaber. Et salts egenskaber afhænger af, hvilke ioner det er sammensat af. Når et salt går på ionform, betyder det, at det optager eller afgiver en eller flere elektroner for at opfylde oktetalen. Oktetalen er en betegnelse for atomer, som gerne vil afgive eller optage en eller flere elektroner. Normalt siger man, at grundstofferne helst vil have 8 elektroner i yderste skal. De letteste grundstoffer, hydrogen, lithium, beryllium og bor, vil helst have 2 elektroner i yderste skal, da ædelgassen helium kun har 2 i yderste skal. Den regel bliver kaldt for dubletreglen. Da saltene er opbygget af ioner, kan de let opløses i vand, der er polært. Et polært stof er sådan et stof, der er forskel på hvilken ladning der er i molekyletaler. Når et salt opløses i vandet, bliver det adskilt i den positive og den negative ion. Det gør sådan, så at opløsningen er god til at lede strøm. Det gælder dog ikke, når saltet ikke er opløst. Når saltet stadig er fast form, er det en dårlig viden. Jeg skal fortælle lidt om syre og baser. Jeg skal fortælle om 3 underemner omkring syre og baser. Bare syre og baser i det hele taget overordnet. Neutralisation og pH-værdi. HCl er en syre, som afgiver plusioner, hvilket alle syre også gør. Og så er en base, f.eks. NaOH, optager på plusioner. Når en syre og en base reagerer, afgiver syren på plusioner til basen. Salte kan afledes af syre ved, at der ved et eller flere hydrogenatomer ombyttes med metalatomer, eller med visse radikaler. Og radikaler er et atom, som er underskud eller overskud i elektroner i yderste skal. Det de helst vil have 8 eller 2 i yderste skal. For eksempel ammonium. Så vil jeg fortælle lidt om neutralisation. Neutralisation det handler om, at man for eksempel tager en syre, HCl, eller en base, og en base, NaOH, og blander dem sammen, indtil man får pH-værdien 7. Og nu skal jeg fortælle pH-værdi. pH-værdi er en skala på 1-14, hvor man kan måle en væskes pH-værdi. Hvis væsken har fra 1-7 pH-værdi, er det en syre, og hvis den har fra 7-14, så er det en base. For eksempel cola har en pH-værdi på 2,3. Lige der. Så er der vand. Vand det er hverken syre eller base, fordi den er neutral. Den har en pH-værdi på 7,2. Så er der øl. Den har en pH-værdi på 4. Og så er der sæbevand. Det er en tyk base. Den har en pH-værdi på 12. Jeg vil gerne fremstille et salt, og for at fremstille et salt skal man bruge en syre og en base, som vi bruger saltsyre og natriumhydroxid. Og før man afstemmer reaktionen, skal man huske at sætte det på ionform. Så vi siger K plus, Cl minus, Na plus og OH minus. Og så er der 2 H'er, så vi siger H2. Og så er der NO, så vi kommer 2 O. Og så
Na+, og man skal altid sætte plusjonen først. Så. Og Cl-. Så nu har jeg fremstillet vand plus et salt. Hej, det her det er en anden måde at fremstille salt på. Det er en måde, hvor man bruger en syre, HCl, saltsyre og en metal, Mg, som er magnesium. Vi ved, at når man blander de her to, så vil det give brint og et salt. Og når man skal afstemme reaktionen, skal man altid starte med at sætte det på løbform. Så det gør vi. H plus og Cl minus. Og så Mg plus. Men som man kan se her, så går det ikke op, fordi at der er et overtal i plusser. Så vi bliver nødt til at sætte et total foran HCl, så der kommer plus mere og en Cl minus mere. Hvilket betyder, at man kan bruge de to H+'er sammen, som giver H2, som er brint. Så den kan vi strege ud. Og her har vi så en Cl, eller 2 Cl minus tilbage, og en magnesium plus, og de passer sammen, fordi der er 2 plusser og 2 minuser, og det giver så MgCl, som er magnesiumklorid.